Hej venner, og velkommen til den her vlog. Jeg skal ind til Aarhus og spise frokost sammen med min veninde Nana på Siggy, så det bliver bare skide hyggeligt. Og jeg vil egentlig bare tage jer med på den her dag og se, hvad den bringer. Nu skulle hun gerne komme og hente mig. Må ikke hun snart skriver, at hun er der. Det er bare at sige det. Ad, der er en, der har prikket til mig på Facebook. Hej Nana! Nice, nu har vi musik og har en fest. Har vi stillet bilen, hva? Og så skal vi hen på Siggy. Og folk de glor, men jeg er da lige glad. Er du her? Nej. Happy hour, åbenbart. Happy hour and have a nice day. Have a nice day. Som sagt. Skide hyggeligt. Se lige et view. Det er pisse hyggeligt. Elsker Siggy. Hej. Hej. Glæder vi os til mad? Ja, det er så lidt. Sunshine. Sunshine reggae. Se lige, hvor god den ser ud. Tag røvhovedet. Katole. Drikke. Tutter. Og udsigt. For lækkert. Fabulous. Kan du anbefale Siggy? Mm, det kan jeg også godt. Slukker jeg. Status er, at jeg er pikke midt. Det var så dejligt. Solen skinner, og livet er nice. Sosa. Nu går vi på strøget, og Nana synes, det er dejligt at blive filmet. Ja. Ja. Hygge. Hejsa. Ej, den er pæn. Pøn. Min. Hej venner. I slipper ikke for mig. Kys, kys til alle. Måske tror jeg, jeg er blevet skaldet, men jeg har bare taget et hårbånd i. Så er jeg her igen. Lige nu der har lige fået en kaffe, som er tom, så det er jo meget dejligt. Og jeg har fået neglelak på. Maria, hun havde neglelak i tasken, så jeg nakkede den lige. Ses bare. Hej hej. Er vi på vej hjem til gode gamle Lystrup? La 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 la. Nu går vi ind i en lille tunnel, det er derfor, der er lidt dark. Og nu går vi ud igen. Så går vi foran alle og vlogge. Om folk synes, det er kikset eller ej, så gør vi det alligevel. Men det er også fordi dem, der synes, det er kikset, det er fordi, de ikke forstår YouTube. De forstår ikke, endnu, fordi det er så nice. Jeg er meget rød i dag. Min jakke og mine sko er røde. Lige nu sidder vi så ved Klostertorv. Det kender I, hvis I er fra Aarhus A. Aarhus A. Jylland. Jeg synes faktisk, det er så ikke at snakke jysk, når man er sammen med København, og jeg kan slet ikke lide det. Jeg nej, føler mig jeg føler så bundet, Hans. Ja, sådan. Og udover det, så er det bare pisse hyggeligt og pisse godt vejr i dag. Altså, jeg har aldrig været så fan før. Og det er sgu da ham, der er fra Lystrup, der står der. Han er fra Lystrup, ham der er den ene, der ved godt, hvem det er. Og jeg er Emte Boss. Beautiful vinkel. Hej. Så vinkede man i 6 sekunder. Hvem kan lave det grimmeste fjes? Okay, skal vi prøve? Mm. Okay. Jeg skal slå en prut. Farvel og tak. Så er vi stået ud af bussen. Det var på tide. Og det, der skal ske nu, det er, at jeg lige skal hjem og vende, og Maria skal gå med sin dog shit. Så skal du skal mødes. Cykle? Ja, jeg skal låne hendes cykel hjem, så går det hurtigere. Og så mødes vi ved, ved brusen. Der ligger noget der til dig. En fugleklat. Hvad er det? Nøgler. Nå, til cyklen. Og så ses vi bare om... Nå, okay. Så skal vi mødes igen ved brusen om en halv time, fordi vi skal have en slås ice. Ja, jeg kender hende heller ikke. Udover det, så er der sgu ikke så meget at sige her fra byens by. Så er vi sgu på cyklen, venner. Hygge. Det går bare hurtigt nu. Solen er i bæret, og livet er skønt, og fuglene synger, og stay positive. Så vi skal også være der. Meget godt. Åh, der lugter en mad her. Hej mor! Ja, hallo! Hvad er du ved at lave? Jeg vil lave en dejlig æggekage, skat. Æggekage? Æggekage, ja. Jeg har spist. Nå. Så jeg skal ikke have æggekage. Har du været på stranden? Ja. Var det læks? Ja, vinden blev lidt kold. Er vi de vilde kaniner? Ja. Nå, der er fedt, og der er fedt, og der er fedt, og der er fedt, og der er fedt, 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 fedt. Det var så showroom her i klubben. Hvor dejligt støvsugning.
Juhu. Jeg kan godt lide, at det ligger derude, for så kan jeg lige snuppe det en gang. Mødre. Det, der sker nu, det er, at vi cykler en tur. Skal vi over til kirken? Ja, så. Hej. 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 Så venner, der er sket det, at jeg har mødt nogle søde piger. Hvad hedder I? Vi skal lige se. Hvad hedder I? Victoria. Josefine. Og? Ikra. Sure. Hej. Så, nu sidder vi ved kirken og hygge nykker. Og gæt, hvad jeg har fået. Det er mit liv. Mm. Så mødte jeg jo lige nogle søde, eller vi mødte nogle søde piger før, de var nu døde. Kys til jer, piger. I var vildt søde. Og jeg sidder med Svenne Gille. Hej, hej, Svenne Gille. Ja, jeg tror faktisk ikke, der skal ske så meget andet i dag, så jeg tænker egentlig bare at afslutte vloggen nu. Jeg håber super meget, at I kunne lide at se med, og så husk at følge mig på Instagram og like den her video, hvis I vil have flere vlogs, fordi jeg elsker at lave vlogs. Jeg synes, det er mega hyggeligt. Så ses vi bare i min næste video. Hej, hej!